Hej, jeg hedder Matt og byder jer hjertelig velkommen til Frivillige i det forladte Sommerlands YouTube-side. Jeg sidder her i Fyns Sommerland i Aarup og glæder mig så meget til sæsonstart her den 3. maj, men jeg glæder mig endnu mere til at se jer til det forladte Sommerlands hyggemøder. Vi laver en masse spændende workshops, og I er så velkommen til at komme med. Og det kan godt være, at det forladte Sommerland først åbner til oktober, men vi hygger os virkelig meget indtil videre. Vi har nogle sociale grupper, og det er så dejligt. Vi er her, fordi vi elsker skreg, og vi elsker hygge. Vi elsker at gøre folk så bange, at de pisser i bukserne. Her kan I stille spørgsmål til alt det, der har at gøre med at være frivillig i det forladte Sommerland. Eller så kan I skrive til den mail, der er i beskrivelsen, hvis I har flere spørgsmål. Vi skal nok prøve at svare jeres spørgsmål så hurtigt som muligt. Og jeg glæder mig så meget til, at I bare kommer og være med til det forladte Sommerland. Vi elsker nye mennesker, og vi skal nok lade være med at bide. Det er først til oktober.